Hej Krebs, så blev det din tur til at få din kort for juni måned. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at den her video, det er en generel læsning. Og for at få beskeder til dig privat, vil det kræve en privat læsning. Den her video er som sagt til Krebsen. Sol, måne og ascendant. Se også din ascendant og månetegn. Nogle gange vil den video altså resonere bedre på dig, netop fordi det her det er en generel læsning. Når nu det er sagt, så lad os komme videre, for der sker jo en masse spændende i dit liv. Jeg har jo selvfølgelig trukket nogle kort. Og det første kort, du har fået, det er The Lovers. Og The Lovers handler om dyb kærlighed. Og kærlighed er ikke nødvendigvis til en partner. Det kan lige så godt være en god ven. Der står to hekse her, og i realiteten så ved vi ikke, om det er to søstre, om det er to brødre, om det er gode veninder, om det er mor og datter, eller om det er far og søn. Jeg tror, du har fattet budskabet. Det korte er det lange i hvert fald. Dyb åndelig connection. Det her med at være forbundet på et sjæligt plan og virkelig forstå hinanden og give sig hen. Så der er altså nogle forhold i dit liv her i juni måned, som virkelig kommer til at udvikle sig både på et åndeligt og sjæligt plan, men også på et dyb følelsesmæssigt plan, hvor I virkelig forstår og nå hinanden. Men det er som om, at du ikke rigtig ved, hvor du skal stå i forhold til dine følelser, fordi du har placeret dig på den her ø ude i ingenting. Vi har nemlig bærernes konge, og bærernes konge, han er meget lidenskabelig, og han er fuld af følelser, men han er også lidt reserveret. Altså han har sat sig herude i ingenmandsland for at holde styr på hans kongerige. Så passer du lidt på dig selv i den her følelsesrelation? Går det lidt for hurtigt, eller er du bange for, om den anden part har det på samme måde som dig, særligt hvis det gælder et kærlighedsforhold? Det er i hvert fald nogle spørgsmål, der er kloge at stille dig selv, fordi du sidder herude på den her ø, og du er villig til at give, men det er ligesom om, at du har sat en væg, der hedder hertil og ikke længere. Du vil gerne, men du tør ikke, eller du tør godt, men du ved ikke, hvordan at du skal gøre det. Det kan også være en mulighed, men det korte er det lange, det er i hvert fald, at du sidder på din udkigstårn her, og skuler over hele verden, og særligt dit kærlighedsliv er oppe under overfladen. Vi har havfruen, som svømmer herude i det blå, som virkelig har udkig på kongen. Så der er altså nogen, der beundrer dig. Der er nogen, der har øjnene på dig, og du vil med al sandsynlighed ikke se det eller lægge mærke til det, fordi det foregår bag din ryg, og du har så travlt med at kigge, hvad der sker foran dig. Så måske er det på tide, at du lige vender dig om og kigger på kassedamen eller på den person, som du møder din eller som møder din vej gentagne gange, fordi det her det er helt klart en opfordring til at springe i det her kærlighedseventyr, som står på din vej. Og som sagt, når jeg siger kærlighedseventyr, så handler det ikke nødvendigvis om en kærlighedspartner. Det kan lige så meget være et blomstrende venskab. Når det så er sagt, så vil der altså komme nogle, der vil komme nogle konflikter, fordi at du har fået fem svær. Vi har de her tre hekse, hvor den ene heks, hun jonglerer med alle de her svær, og vi har dem ned i gryden, men det kan man næsten se på de andre hekse, det er de ikke helt enige i. Så der er altså noget konflikt.
Der er nogle kommunikationsproblemer, fordi svær det er ofte et tegn på, hvordan vi kommunikerer med andre mennesker. Så hvad er det, du ikke får sagt, eller hvad er det, at du netop får sagt, men ikke får sagt på en måde, så det bliver forstået særlig positivt? Du skal i hvert fald være meget opmærksom på, hvordan du formulerer dig i juni måned, så du ikke kommer til at såre din veninder, dine kammerater, dine kollegaer, din familie, din kærester, kærester, det sagde jeg ikke, dine venner, din familie eller din partner. Så vær meget opmærksom på, hvad der kommer ud af munden, hvad du får sagt, fordi det kan altså hurtigt blive misforstået, og vi har altså nogle mennesker, der er omkring dig, som er lidt bekymret for det, der bliver sagt. Så have det i mente, så der ikke kommer for mange konflikter. Når det så er sagt, så har du fået stavenes konge, og stavenes konge, han er målrettet. Han ved godt, hvor han vil hen her i verden. Vi har landkortet, og han har allerede sat hans stav på det mål, han vil hen. Og han har allerede inddraget katten i planlægning også, så du har ligesom lagt en plan for, hvor du vil hen her i juni måned. Måske du allerede har planlagt din sommerferie. Det kan være nogle arbejdsopgaver, du simpelthen har sagt, at nu her hen over sommerferien, så skal den gøre det, og den skal gøre det, og den skal gøre det, for at alle opgaverne de bliver løst. Men det korte er det lange, så er stavenes konge ligesom god til at koordinere, hvem gør hvad. Han er knivskarp, og han ved ikke bare, hvad det er for et, hvad målet er, men han ved også, hvordan han kommer derhen. Så hvis det her det ikke giver mening for dig, det her kort, så er det en mandlig figur i dit liv, som simpelthen er ham, du skal alliere dig i, for at du kan få lidt mere struktur i dit liv, og måske i virkeligheden for, at du ikke bliver så spidsfindig i din måde at kommunikere på. Det næste kort, jeg har trukket til dig, kære krebs, det er Adjustment Possibilities. Og det handler om at se verden med nye øjne og åbne øjnene op for de nye perspektiver, der nu end er. Nogle gange der befinder vi os på en lang gang, hvor vi har en hel masse døre åbninger. Nogle af dørene er åbne, og nogle af dem er lukket. Og det er på tide, at du får lukket nogle af dine døre og får åbnet nogle nye. Se tingene fra et andet perspektiv. Stil dig en ny vinkel. Prøv at gøre noget andet end det, du plejer at gøre, fordi du trænger ligesom til at komme ud over stepperne. Der skal ligesom ske noget nyt. Og du har i den grad brug for at få noget mere kærlighed ind i dit liv, uanset om det handler om venskaber, om det handler om at få styrket din familiebånd, eller om det handler om at få en kærlighedspartner ind i dit liv, så vil det altså være juni måned, hvor det her det er muligt. Men det kræver altså, at du ser tingene fra en anden perspektiv. Så vend kortet rundt. Jeg siger ikke, du skal stå på hovedet, men gør noget andet end det, du plejer at gøre. Og det næste gode råd, du har fået, det er compassion. Så husk at vise noget medfølelse for dig selv. Husk at gøre nogle ting, som der er godt for dig. Husk at få restitueret, få slappet af og værn dig med gode mennesker i dit liv, fordi du har brug for at være sammen med nogle gode mennesker. Du har brug for at komme ud og være social. Dit kort oplæg, det tyder tydeligvis på, at du har brug for at være omkring mennesker her i juni måned. Så husk at passe på dig selv og bevare din egen selvrespekt, og juni bliver en fantastisk måned for dig. Jeg har selvfølgelig også trukket, hvad for en krystal, der vil være god for dig her i juni måned, og du har fået månesten. Og det må man jo sige, forvejen er en krabsesten for krabsens,
stjernetegn, eller krebsen bliver ledt af månen. Nu begynder jeg at vrøvle igen. Forhøjet intuition. Vær ekstra opmærksom på din indre visdom, da den er pålideligt. Så lyt til dig selv. Stol på dig selv i hele den her proces. Alt det skal nok gå. Du er en stærk sjæl, og folk de bliver draget til dig. Så kære krebs, sikkert nogle fantastiske kort til en fantastisk person som dig. Må du få en helt igennem fantastisk juni måned. Kryds endelig fingre for mig den 28. juni, der går jeg nemlig op til eksamen, og så har jeg sommerferie. Send mig en besked, hvis du har brug for en læsning eller klarlagt nogle ting omkring dit liv. Det kan vi sagtens finde ud af. Og ellers så ønsker jeg dig alt held og lykke. Tak for al din støtte. Vi ses igen i juli måned. Hej!